Til markeringen af stormen på Dybbøl Banke den 18. april 1864. Jeg vil gerne starte min tale med her ved fællesgravene at slå helt fast, at vi er samlet i dag for at mindes de faldne soldater i slaget på Dybbøl i 1864 på begge sider af fronten. Det er jo en trist grund til at samles, og det er bestemt ikke noget at fejre. Det var for den enkelte soldat en meningsløs skæbne. Det er vigtigt at slå fast, at vi er her for at mindes og hædre de tapre soldater, fordi man så let kan forfalde til først og fremmest at føle glæde over alt det positive, der sker i forbindelse med denne traditionsrige mindehøjtidelighed. Det glæder mig, at vi fortsat er så mange mennesker, som 150 år efter slaget møder op for at deltage i lægningen af kranse og blomster og for at mindes de døde soldater. Herunder også, at vi har fuld opbakning til arrangementet fra Sønderborg Kommune og også fra Flensborg ved overborgmester Simon Faber. Det vil gerne udtrykke min hjerteligste tak for. Det glæder mig også, at filmen 1864 har skabt så meget opmærksomhed om begivenhederne i 1864, at mange flere har valgt at besøge Dybbøl for med egne øjne at sætte sig ind i, hvad der i virkeligheden skete på dette sted i 1864. Midt i sorgen over, at sergentskolen sidste år flyttede til Varde, og garnisonen i Sønderborg dermed blev nedlagt, så glæder det mig alligevel, at alle de militære traditioner, som sergentskolen tidligere stod bag, herunder traditionen her den 18. april, at de fortsat gennemføres, endda med endnu større opbakning end før. Det er nu hjemmeværnet og andre forsvarsvenlige foreninger med udelukkende frivillig og ulønnet arbejdskraft, som viderefører traditionerne. Det glæder mig, at det i år ikke er et jubilæumsår. Sidste år blev der på 150-årsdagen gennemført en meget smuk mindehøjtidelighed med deltagelse af Hendes Majestæt Dronningen, statsminister Helle Thorning, forsvarsminister Claus Wammen og mange flere prominente gæster, også fra tysk side. Det var et storslået arrangement. Det eneste problem var bare, at alle de forsvarsvenlige foreninger, som hvert år trofast stiller op, dem var der ikke plads til i Region Syddanmarks fine arrangement efter kransenedlæggelsen. Regionsrådsmedlemmer og borgmestre fra hele regionens område havde første prioritet. I år er vi igen kun den trofaste skare, som deltager hvert år, og det er der plads til. I 1864 var situationen jo kort fortalt, at den preussiske hær havde stor respekt på Dybbølstillingen og var tvunget til langvarige forberedelser, inden et angreb kunne gennemføres. I månedsvis blev der udkæmpet en voldsom artilleriduel, men de preussiske riflede kanoner var overlegne i forhold til det danske materiel. Efter mere end 70.000 granater i månederne op til den 18. april, var de danske forsvarsværker lagt i ruiner, og i ly af den voldsomme artilleribeskydning havde den preussiske hær gravet løbegrave, de såkaldte paralleller, så de preussiske stormtropper kunne komme næsten helt frem til de danske skanser. Den 18. april, præcis kl. 10, blev der et øjeblik fuldstændig stilhed på hele kamppladsen. Stilheden varede kun et kort øjeblik, så stormede tusindvis af preussiske stormtropper frem over bakken, som vi står på her. De kastede sig over de danske soldater, der forsvarede sig i skanserne her i terrænet imellem Vemmingbund og landevejen, hvor vi står her. De danske forsvarsværker var som sagt lagt i ruiner, og de preussiske tropper trængte hurtigt frem og erobrede skanserne i første række.
Den danske hær iværksatte et modangreb med 8. brigade, som trængte helt frem til Møllen. Men her blev modstanden for stor, og modangrebet blev slået tilbage. Det var hårde kampe den dag, og der var store tab på begge sider. Kampene varede kun i 3 timer, så var den danske hær slået og måtte trække sig tilbage til Als. Slaget på Dybbøl blev en blodig affære. Cirka 1800 danske og cirka 1200 tyske soldater blev enten dræbt eller såret. Vi er her i dag for at mindes de faldne på begge sider. Soldater, der dør i kamp, bliver ikke glemt. De bliver husket, fordi de betalte den højeste pris. Vi vil nu gå over til at lægge kranse og buketter ved de 4 grave her bag ved mig. Først lægger oberstløjtnant Peter Frank fra Landeskommando Slesvig-Holstein og major Jan Gade fra herhjemvendelsesdistrikt Syd- og Sønderland samtidig kranse ved grav 209. Det er den her lige bag ved mig. Værsgo. Det er så svært.
Er der nogle børn, der kunne tænke sig at hjælpe med at finde gode... Oh, kom nu da! Det er noget, der er en hylde, hvad foregår der her? Det er det, vi er. Ser jeg ikke, de lader civilister køre rundt med kongens kanon? Hvad i hele hule helvede tænker de på? De ligner en, der har siddet på bordel og værtshus hele natten. Ja, det ligner ikke, hvordan de ser ud. De er en af kongens soldater, kan I få knappe de knapper? Kongen han vil være flov over dem. Kongen vil krumme tær i de kongelige sutsko, hvis han tog dem på den måde. De vil aldrig nogensinde opgå for kongens medalje, som jeg har fået. Nej, det vil de ikke. Nej, der er måske håb, at de bliver en god fint. Men i Vibia, de skulle have skaffet mig nogle nye rekrutter. Jamen, herre kommandersergeant, jeg har da skaffet masser af rekrutter. Det er der! Jeg vil have sagt en flok hængerøve, hundepuster, lusepuster, hundepruder! Hvordan i himlen triger navn, når de tænker, jeg skal vinde en krig? Med sådan en flok karklude! Jeg vil have kommet der, synes jeg. Nogle af dem kan godt møde, og de ved det godt, at det har været langt, så det har været lidt svært. Har de skrabet bunden? Jeg vil have kommet der. Har de harvet bunden? Jeg vil have gået det, så dybt jeg kunne. Og det er det, jeg vil. Mille Vibjerg. Jeg vil. Det er blevet op og bakke det her. Ja. Jeg vil have gået det. Fordrik i ledertrædet! Fri ja, derned! Træk i leder! Jeg vil med at være tosset. Hvad er det der? Næsten den vej! Fire geleder! Fire geleder, men jeg skal ikke. Hold dem klart for! Han gør dig. I vagt! Højre op! Fæld med min dammand! I er så godt ansættet! Vi vil bruge langt et ud. Så kan I lige om lidt komme ned og se lige ud.
Hvor ud! Der kastede hovedet så hurtigt tilbage! Jeg skulle stadigvæk have lidt snak! Sådan! Så gør det ikke noget, der rammer! Viberg på skulderen! Færdige! Se lige! Jeg har sagt ud nu! Færdige! Se lige! Ud! Ah, det var det! Skal vi lige straks marchere frem til fronten, men når vi marcherer her, så synger vi altid! Synger det engang, jeg tror at stadig, kan alle gode danske mænd og kvinder, er det ikke rigtigt? Jo! Jo! Tror ikke på jer. Så når vi kommer ned i slutningen af sangen, så synger vi altid. Hurra, hurra, hurra. Kan I høre det? Kom. Hurra, hurra, hurra. Ja, det var godt, fordi hvis I kan det ordentligt, så skal I kun nøjes med at gå 70 meter. Hvis I ikke kan synge ordentligt, så skal vi ud og gå 3 kilometer. I lærer det. Ja. 3, 2, 1. Den gang jeg drog afsted, den gang jeg drog afsted, min pige ville med, ja, min pige ville med, og derfor vil jeg slås som tapperland soldat. Hurra, hurra, hurra. Det er godt. Ja, i vagt. Venstre op. Mini Viberg, træde lige ned. Elendige klaphat. Og så siger jeg klar til at synge. Og når jeg så siger syng, så synger I den den himmel så højt, så de kan høre det ned på selv og slap. Er det forstået, soldater? Sådan! Kom an! Mas! Klar til at synge. Syng! Den gang jeg drog afsted, den gang jeg drog afsted, min pige ville med, ja, min pige ville med. Det kan du ej, min ven. Jeg går i krigen hen. Og hvis jeg ikke falder, kommer jeg nok hjem igen. Okay. Vi skal huske at snakke lidt. Så kommer der ikke engang til. Er det virkelig det gamle? Er det Ja, vel. Og vi ryger i tjenesten.
efter aftræk, så kan vi gøre, hvad de vil. Bare det ikke træder vej, vores herre. Du vil også spise kogchokolade. Kogchokolade. Og der er rugbrød. Ja, det har I. Ja, ja. Ja, Rupert, det så godt, godt, ja. Du ser ikke en skid. Claus? En handfuld ved det. Ja. Nej. Ja, ben i færre, hvor er jeg, mens?
Det er sådan, det kan jeg ikke gøre noget med. Nu beder de færre vores. Hvad kan der? Kom der, det er meget forbandt, Simon. Jeg kan se, hvor cool det er. Kom så lad. Hvordan går det med ham her? Han er næsten død. Vi skal have fat på nogle kister. Nej, jeg ved. Endelig sige, at skal du ind vandre i skyggernes dal, så skal du ikke vandre alene. Ja, det er kulte. Jeg tager kul nu, du skal nok overleve og komme ud i felten igen. Bare roligt. Hvordan går det? Det går fint. Chance for at undgå dødelige sårfeber. Lægerne, de skar dagen langt. Nogle læger, de bryster sig her. Der er mere end én amputation i minuttet. Fældslægen, Vanina, det er en slagtesvæl. Opsmåede ærmer. Hvidt blodblæde, forklæde. Og fældslasseretterne, de ligner mere. Og farlig. Tak for at du lyttede med.